Diktatur er en styreform, hvor alt magt går til en speciel person eller en speciel gruppe, og det har eksisteret gennem alle tider. Diktatur har 5 grundelementer. Magten udøves vilkårligt af lederskabet, og konkurrerende organisationer er undertrykte eller underordnet den øverste herskers mål. Der er ingen magtdeling i det. Den politiske magt er enten totalt løsrevet eller i højere grad selvstændiggjort fra politisk forankring. Diktaturer tolker retsprincipper, som det passer i den aktuelle sammenhæng, og gør lovene til hersketekniske hjælpemidler. Den dømmende magts uafhængighed fra den udøvende begrænser stærkt eller ophører fuldstændig. Der findes sjældent klare regler om politisk affald. Politiske og civile rettigheder, herunder alle former for personbeskyttelse, svækkes bevidst eller ophører fuldstændigt. Individet underordnes kollektivt, staten, bevægelsen, folket. Både beslutningerne og indholdet i beslutningerne er i diktaturer både impulsive og aggressive, og ofte baseret på politiske storhedsforestillinger og ønsker om at beherske andre stater eller folkeslag. Tvangsformer af alle slags, fra terror til manipulation og angiveri, indgår som accepterede midler til at skabe lydighed. Angst, skabt ved absolut eller tilnærmet uforudsigelighed, er et vigtigt træk i diktaturisk herskerteknik.